du dus med himlens fugle og skovens grønne træ. Der hoster, sparker, brøler i træs. Til den får hjælp af os. Her har vi ingen cowboys, her lyder ingen skud. En perlerække af de store danske filmklassikers melodier. Med blandt andre Peter Malberg, Dirk Passer, Lille Per, Poul Reichhardt, Ib Schønberg og mange flere er nu samlet på dobbelt CD og kassette.